I Odense, der kører der gratis bysser... Af Finansministeriet. Med øget beskæftigelse og lavere skat. Det er noget, vi ved. Det sidste var lidt frækt. Ja, det var rigtig godt. Jeg har et godt tilbud til dig. Det kan du læse mere om i vores 2025-5. Faktisk så er svenskerne rigere, end vi danskere er i dag. Og vi skal være rigere end svenskerne. Det giver sig selv. Skal jeg bare starte forfra? I kan huske O4-reklamerne, ikke? Eller hvad det var? Hvad hedder det? Reparerede sine tænder og lavede deres biler. Det skal danske familier også have råd til. En Volvo V70. Alle har ret til en Volvo V70.